Bruder, lieb und. Noch fangen wir. Good. Nikolaj, der er en fjerde plads her, der er ikke langt frem til nummer 3. Der er medalje lige frem foran. Kæmpe, kæmpe. Og så har vi den førende rytter. Det er Anders Lillendal her, den førende rytter i U17. Start nummer 85. Og nu på Hulus. Og nu på sidste omgang her. Og vi har en rytter her, der prøver på to omgang igen. Og du er på sidste her. Sidste anden gang. Sådan. Sikker nummer 1. Der kommer nu. Det er omgang, det resterer tre omgange igen. Mester 2015 i juniorklasse. Og rydder han hen. Kan du det løbe?
Fire anden gang. Fire anden gang. Kom nu helt egen. Opstander. Fire anden gang igen.